Kosinusrelationerne er ligesom sinusrelationerne et sæt formler, der anvendes for at finde sider og vinkler i en trekant. Disse formler supplerer hinanden og kan derfor omskrives. I tilfælde, hvor sinusrelationerne ikke er egnet til at løse et problem, kan man anvende kosinusrelationerne og omvendt. Da vi har med retvinklede trekanter at gøre, kan vi finde cosinus til a i den venstre trekant ved at dele hosliggende katete, altså x, med hypotenusen, som er c. For at finde x kan vi omskrive formlen. Det bliver altså til, at x er lige med c gange cosinus til a. Igen, da vi har med retvinklede trekanter at gøre, kan vi benytte Pythagoras læresætning. Det gør vi først i den venstre trekant, altså x i anden plus h i anden lige med c i anden. Det samme gør vi i højre trekant, altså h i anden plus b minus x i anden lige med a i anden. Vi vil gerne opløse parentesen, og derfor omskriver vi formen til at være h i anden plus b minus x gange b minus x lige med a i anden. Vi ganger ind i parenteserne ved at sige b gange b er lige med b i anden, b gange minus x er lige med minus b gange x, og minus x gange med b er lige med minus x gange b, og minus x gange minus x er lige med minus x i anden. Så sætter vi stykkerne sammen. Det vil altså sige, at ligningen lyder h i anden plus x i anden plus b i anden minus 2xb er lige med a i anden. Vi bruger resultaterne, som vi fik i starten, og indsætter c i anden i stedet for h i anden plus x i anden, og indsætter c gange cosinus til a i stedet for x. Vi har altså nu fundet den endelige formel, som lyder a i anden lige med b i anden plus c i anden minus 2bc gange cosinus til a. Vi har hermed fundet beviset for kosinusrelationerne. Formlen, vi lige har fundet, kan bruges til at finde en ukendt side, og i det her tilfælde til at kunne finde siden a. For at finde en ukendt vinkel skal formen omskrives, hvilket vi vil gøre nu. Formlen er jo ligesom en ligning, og derfor skal man, når man gør én ting på den ene side, også gøre det på den anden. Vi starter med at lægge 2bc gange cosinus til a til på begge sider. Derefter trækker vi minus a i anden fra på begge sider. Så kommer ligningen til at lyde 2bc gange cosinus til a er lige med b i anden plus c i anden minus a i anden. Derefter deler vi med 2bc på begge sider. Så har vi fundet den endelige formel til at finde vinklen. Den lyder cosinus til a lige med b i anden plus c i anden minus a i anden over 2bc. Vi har nu fundet formlerne til at kunne finde siden a og vinklen a. Kosinusrelationerne kan benyttes på alle ukendte sider og vinkler i vilkårlige trekanter, hvis man blot kender enten 3 sider eller 2 sider af en vinkel. Dermed vil vi også kunne have udledt en formel til vinkel B og side B, eller til vinkel C og side C. Alle kosinusrelationerne ses her. Bemærk, at der er et system i formlerne. For eksempel skal man bruge cosinus til A for at finde siden A, og ligeledes skal for at finde siden B, cosinus til B. Vi vil nu gennemgå et eksempel på, hvordan vi kan bruge kosinusrelationerne. Vi forestiller os, at vi står på den ene side af en skrænt og kigger på 2 træer, der står på den anden side. Vi vil gerne vide, hvor langt der er mellem de 2 træer. Vi ved, hvor langt der er fra, hvor vi står til hvert træ, og vi måler med en teodolit, altså et vinkelmålingsapparat. Hvad vinklen er mellem sigtelinjerne til de 2 træer. Alt dette ses på tegningen over situationen. For at finde siden A, eller hvor langt der er mellem træerne, kan vi bruge vores formel. A i anden er lige med B i anden plus C i anden minus 2bc gange cosinus til A. I dette tilfælde er vinklen A 32,9 grader, siden B er 65,7 og siden C er 50,3. Nu indsætter vi tallene i formlen, så den kommer til at lyde A i anden er lige med 65,7 i anden plus 50,3 i anden minus 2 gange 65,7 gange 50,3 gange cosinus til 32,9. Ved at indsætte dette på lommeregneren får vi 1297,18. Men det er da ikke resultatet. Nu har vi fundet A i anden, men vi skal finde A, og derfor tager vi kvadratrudertallet.
Det vil sige, at A er lige med kvadratroden af 1297,18. Det sætter vi ind i lommeregneren, og resultatet bliver så 36,2 meter. Dette er det endelige resultat. Vi skulle nu gerne have løst opgaven gik ud på at forklare brugen og teorien bag kosinusrelationer.